starter med at klippe vores pipette over, som vi skal bruge senere. Nu drypper vi 2 dråber etansyre i et reagensglas og 6 dråber af vores alkohol. Og i dette tilfælde er vores alkohol en propan 1O. Og så 1 dråbe koncentreret svovlsyre. Nu kommer vi en pimpsten ned i vores reagensglas, sammen med at putte vores klippede pipette over ned i reagensglasset, og det kommer vi så i et vandbad. Og her skal det stå i 3-5 minutter, og vi stiller det selvfølgelig under sug. Nu er det stået i 3-5 minutter, og vi skal nu dufte vores produkt. Den dufter svagt af pære og lidt af noget eddike, altså noget sprit, og stiller den hurtigt tilbage under sug. Nu så laver vores reaktionsskema for vores ester, og vi starter med at have etansyre og propan 1O, som så bliver til propyletanoat. Grunden til, at det bliver til propyletanoat, er fordi, at der bliver fraspaltet H2O, hvorefter O'et fra vores propan 1O sætter sig sammen med vores etansyre. Og fordi at vores syre er etan, så kommer den til sidst. Og når der ikke er noget H på syren, så ender det med at hedde etanoat. Og det hedder så propyl foran, fordi at propanen er en sidekæde. Og når det er en sidekæde, så hedder det propyl.